En memodue består af sider med fortrykte stikord, hvor der er plads til, at du kan skrive om dine mindeværdige oplevelser. At udfylde en memodue handler ikke kun om at nedskrive detaljer, men også om at arrangere, anmelde og reflektere over sine oplevelser. Med en memodue vil du få meget større glæde af dine oplevelser, fordi du kan nyde dem, når du oplever dem, men også når du skriver om dem. Og igen, når du læser om dem og genoplever dem i din memodue. Der er mere end 30 forskellige memodues at vælge imellem. Med andre ord, du kan skabe en samling af memodues, der præcis matcher dit liv og dine oplevelser. Du kan få memodues som bøger, i en online udgave her på hjemmesiden, og som en app til din smartphone.